Okay, Jente, som sagt, så bliver vi nødt til at gøre det på den her måde, fordi at det program, som jeg har, X Live, ikke har halvdelen af de øvelser, som vi skal køre igennem. Så for at de ligesom har en forståelse af, at programmet skal udføres, så bruger jeg lige en 5 minutter mere på det her videoklip, hvor vi lige hurtigt kører igennem det, vi skal gøre. Første øvelse, vi skal gøre, det er power clean. Den ser ud som så. Så færdig stangen hit. Så færdig stangen slikker, vi har hænderne fri fra hoften. Så er vi først stangen ind til lårene. Før vi går i gang, så tager vi en dyb indånding slikket for at oprette et buetryk. Kører vi ned dybt, så vi kører ned som et buetryk. Når vi mærker, at vækstgiverne rammer bakken, så eksploderer vi op. Først eksploderer vi ved ligesom at strække ud knæerne, hofterne slik, at vi får en acceleration for de store muskelgrupper. Det som der så sker, det er, at stangen har en vækstacceleration. Stangen vil fortsætte op, vi går op på tæerne, stangen vil fortsætte op som slik. Vi bruger skuldrene, trækker skuldrene helt op til ørerne og vender rundt. Og når vi skal ned, så tager vi lige en liten bøj i knæerne, går op på tæerne, og så vender vi rundt stangen, absorberer belastninger ved, at vi lige bøjer lidt i knæer og i hoften. Så øvelsen ser ud slik med en høj hastighed. Nu er der ikke så mye belastning på, men sådan er det bare. Så jeg kører ned. Det er øvelsen af power clean. Jeg kommer til at gå lidt rundt på kameraet, men det går sikkert bra, så ikke tager det. Så jeg skal gøre det ganske fuldt. Næste øvelse, vi skal køre, det er knæbøj med toe rise. Det er egentlig ganske simpelt. Det eneste, som vi skal gøre, toe rise, det er egentlig bare et løfttegn. Jeg kan lige hurtigt vise, hvad det er, som øvelsen går ud på. Så vi går bare ned, så stangen op som helt almindelig knæbøj. Før vi går ned, så husker vi at oprette buetryk. Gå ned, så vi har lårbenet parallelt med gulvet. Og trykker op på tæerne. Det er egentlig øvelsen. Toe rise, det er egentlig bare at komme op på tæerne. Slider vi faktisk lægmuskulatur. Næste øvelse, det er leg curl. Den kan jeg ikke vise, for jeg har det slet ikke maskinen, men jeg er egentlig ikke så glad for den øvelse. Den er ikke specielt selv brugbar i forhold til doggy og håndboldspillere. Så hvis I har mulighed for det, så kører vi en rigtig god hamstringsøvelse. Så kører med 2 håndvægte, så kører I som slik. Først så kører I 45 grader. I har gjort den før. Frem ytfald dit, og yt dit, og yt dit. Så det som vi gør, yt 45 grader, reach et side knæ, tilbage, yt 45 grader, reach et side knæ, ret frem, reach et side knæ, ret frem, reach et side knæ, 45 grader, reach et side knæ, 45 grader, reach et side knæ. Det er den tager vi som alternativ til lægekøren. Næste er bænkpres. Den tror jeg giver lidt sig selv, ellers så tror jeg bare, I kan spørge på centret. Skal show hang-ups giver sig selv. Brug enten maskine, eller også så få en hjælper til, eller bruge et stræk. Det er sådan ganske simpelt at udføre. Så vil jeg se næste. Ja, næste jump lunges med stød. Vi havde den i sidste program. Vi kører med 30% af 1 RM. Så ja, det er lidt vanskeligt at sige. Man bare prøver lidt frem på de øvelser. Ikke overdrive, så jeg bliver skadet. Men øvelsen ser egentlig bare ud som slik. Kan vise fuld.
Forestil jer, at I har en stang her, jeg kan egentlig bare vise. Jeg viser bare med den her stang her, så det bliver der ikke så mye plads. Så kører bare med stangen hit. Forestil jer, at jeg har stangen på ryggen, bliver det. Kører hit, og så kører vi frem op. Der. Så det er øvelse jump, lunges med stød. Og så har vi næste. Jump squat med 30% af max. Nu er jeg sådan en applied functional science guy, så jeg kan godt lide, at vi kører lidt forskelligt, når vi kører jump squat, og vi ikke bare kører det, vi kalder XX-eksplosion, eller fødder lige skulderbredde spredt, men vi eksperimenterer lidt med fodstillinger. Så når den er gerne til, vi skal jo bare hoppe op, som slik udgangspunktet, så hopper I bare op, dit. Så prøv også, når I hopper, hop ud, dit, hop op, hop ud, hit, hop op, hop lidt mere bredstående, hop op lidt smalstående, hop op, prøv at have fødderne lidt ydover, hop op, indover, hop op. Så eksperimenter lidt med det, bare lege med lidt forskellige fodstillinger, slik at vi får ind lidt forskellige koordinering i den her øvelse. Det er en rigtig fin øvelse. Så har vi hammer stroke. Vi har egentlig gjort lidt af det samme, bare for en stående aktivering af hofter. Og så skal vi have i forhold til TRX som en liggende aktivering af hofter, sådan at vi får maksimal aktivering af rumpemuskulaturen. Man kan lige hurtigt vise, hvad vi gør. Bare et par håndvægte. Vi kører bare en arm driver 3D, ser ud som slik. Så jeg lige flytter lidt på kameraet igen. Sådan der. Så det er ikke verdens bedste filming, det er skaleren. Men jeg har jo det og det. Så bare kører man en håndvægt her. Så jeg bare kører dit. Når I kører sagittalplan eller frem, foran og bagover, så er det lidt vigtigt at passe på korsryggen. Og så kører vi sidevej. Og rotation. Rotation. Vældig vigtigt, at rotation går igennem hofte og brystvæg. Så vældig vigtigt at gøre bevægelsen for sagte i starten. Det gør det for fuldt, så vi ikke får nogen rygproblemer. Det er hammershow, ganske enkelt kæmpe øvelse, hold over alle kæmpelsen. Skal vi lidt ind i TRX, War Machine for min del. Jeg bruger ikke bøssetags, så vi kører War Machine. Så den går her, skal vi se. Jeg får sjovt, at jeg må vente lidt på kameraet. Jeg tror sgu, jeg må vente lidt på det kamera der. Kom til, at det bliver sådan, at det bliver bedre. Jeg tror, det er bedre. Sådan der. Så tager jeg lige fødderne ind i min maskine her. Min lille War Machine. Og så kører jeg bare lige sætte. Vi skal køre både med hoftedriver, bendriver og armdriver. Så vi har gjort mere det samme, udover at vi ikke har været i en helvedesform. Der op på hænderne, og så kører vi driver op. Det er armdriver, eller også hoftedriver, og så kører vi hit. Ti der, og så 10. Rotation. Etterpå så kører vi bendriver, kører vi 1, 2, 3, 4 og til 10. Og så kører vi etterpå lidt frontalt, kører vi bare fra ydben. Kører vi til der. Kører transversalplan, og så kører vi med armdriver. Dit, undskyld, der. Eventuelt form og arm. Og så kan vi køre med armdriver etterpå. Den er lidt vanskeligere. Så vi kører op.
kan godt være, at der er mange, som ikke kan gøre den her. Men for det bedste vi gør det. Og så kører jeg bare transvers af. Og sådan der ydt hit. Den glemmer vi. Den var sgu for hård. Jeg har ikke øvet mig på den. Så vi tager bare så søger, vi tager søger bendrive, så tager vi søger hofte. Der er ikke nogen, der kan tage armdrive uanset hvad. For når jeg ikke kan tage den, så kan I heller ikke. Så det må vi bare være ærlige at sige, jeg bare kører. I forhold til opvarmning. Dem som vil, kører jeres programmer, som I fik fra Apply Functional. De andre kan egentlig bare tage og så søge lidt cykel. Og så husk at søge jeres 3D stretching. 3D stretching kommer ikke til at lægge ud, fordi det er viden, som vi ikke er så interesseret i, skal yde lige i øjeblikket. For ellers så kommer vi til at kigge lidt for mye væk. Så er der nogen, som lige skal have en liten lynkursus i den 3D stretching, jamen så tager vi det på træninger. For det er viden, som vi vældig gerne vil holde lidt for os selv. Det er egentlig det. Er nogle spørgsmål, så siger I bare fra. Giv mig en melding, og så fikser vi det. Okay, nej.